Godmorgen og velkommen til Tyskland Briefing her i december måned. Mit navn det er Nina Sur Poulsen, og jeg er Head of Members and Communications i Handelskammeret. Og jeg glæder mig til at tage igennem udvalgte politiske konjunktur- og erhvervsnyheder fra Tyskland. Og i dagens første nyhed, der ser vi på den netop vedtaget tyske finanslov. 525 milliarder euro, altså det der svarer til ca. 3,9 billioner danske kroner. Det er summen af finansloven for 2026, som den tyske forbundsdag vedtog i fredags. Og med de forskellige ekstra fonde, der er i Tyskland, og særbudgetter til henholdsvis forsvar, infrastruktur og klimaneutralitet, samt den her klima- og transformationsfond, der løber næste års udgifter op i ca. 630 milliarder euro, altså ca. 4,7 billioner danske kroner. Og med godt 180 milliarder euro, altså ca. 1,3 billioner danske kroner, der udgør næste års gældsoptagelse det andet højeste i historien. Og størstedelen af midlerne er afsat til følgende områder. Der har vi arbejde og sociale ydelser, altså der er mere end en tredjedel af budgettet, der går til arbejde og sociale ydelser, især pensioner. Så er der transportområdet, der går 14 milliarder euro, altså ca. 104 milliarder danske kroner fra kernebudgettet. Det er afsat til vedligeholdelse af veje, broer og jernbaner. Og derudover er 21 milliarder euro, altså godt og vel 150 milliarder danske kroner fra særbudgettet afsat til infrastrukturelle investeringer. Og for forsvaret, der stiger udgifterne også til 108 milliarder euro, altså det er godt og vel 800 milliarder danske kroner, og det er det højeste niveau siden den kolde krig. Og her går ca. 10% til Ukraine. Og derefter så går vi videre til resultater fra møder i koalitionsudvalget. Den tyske regering har i koalitionsudvalget aftalt at indføre en statsstøttet industriel elpris fra 2026 for at aflaste energiintensive brancher som f.eks. kemi, glasproduktion, keramik og maskinbygning. Og derudover skal der udbydes 8 gigawatt ny gaskraftværkskapacitet for at øge forsyningssikkerheden. Og den 1. juli næste år skal billetafgiften i luftfarten sænkes, hvilket skal lette luftfartsindustrien med omkring 350 millioner euro, og det bliver også ledsaget af lavere flyafgifter. Og repræsentanter for luftfartsbranchen de hilser den her skattelettelse velkommen som et vigtigt skridt til at sikre konkurrenceevnen, mens miljøorganisationer og aktivister kritiserer nedsættelsen skarpt på grund af klimapolitiske ulemper. Og ud over flypriser og industristrømmen, så har politikerne også vendt det tyske pensionssystem. Koalitionslederne fra CDU, CSU og SPD de er blevet enige om et beslutningsforslag om pensionsreformen, mens selve pensionspakken skal forelægges for forbundsdagen uændret. Og der skal nedsættes en ny pensionskommission, som inden midten af næste år skal fremlægge forslag, blandt andet om videreudvikling af bæredygtighedsfaktoren efter 2031, og samtidig skal bidragssatserne forblive stabile i 10 år. Og så retter vi blikket mod den nye værnepligtslov i Tyskland. Unionen og SPD de er blevet enige om en ny model for værnepligt, og den betyder, at fremover der skal alle 18-årige mænd i en årgang gennemgå en sessionsundersøgelse, mens kvinder frivilligt kan udfylde et spørgeskema. Og den nye værnepligtslov træder i kraft den 1. januar 2026, og det er forventningen, at der skabes yderligere 15.000 pladser i den generelle frivillige tjeneste. Og frivillige værnepligtige de skal modtage ca. 2.600 euro brutto om måneden, og efter 12 måneders tjeneste så tildeles de status som midlertidig soldat. Og Bundeswehrverband de hilser det her kompromis velkommen og ser den landsdækkende sessionsundersøgelse som et vigtigt skridt i retning af at udvide Bundeswehr til på lang sigt at omfatte 260.000 aktive soldater og 200.000 reservister. Og så skal vi videre til underjordisk CO2-lagring. Forbundsrådet har godkendt netop underjordisk CO2-lagring, og det skal primært hjælpe de industriområder, hvor emissioner i øjeblikket anses for uundgåelige herunder f.eks. cement, kalk og aluminiumsindustrien. Og loven den tillader permanent lagring af CO2 i dybe geologiske lag som regel under havbunden, men ikke nær beskyttede områder eller i umiddelbar nærhed af kysten. Og desuden der får delstaterne også mulighed for at godkende lagringssteder på land, og et nyt CO2-rørledningsnet skal muliggøre transporten til lagringsstederne. Og tilhængere fra politisk side af industri, de ser lagring som en central byggesten til dekarbonisering og reduktion af uundgåelige drivhusgasemissioner.
Og miljøorganisationer de kritiserer derimod de høje omkostninger, risiciene for miljøet og drikkevandet, samt faren for, at teknologien bremser energitransitionen og åbner nye forretningsmodeller for fossile industrier. Og så går vi videre til at kigge på væksten i den tyske økonomi. I sin efterårsprognose der forventer EU-kommissionen, at den tyske økonomi vil vokse med 1,2% i 2026, og dermed ligge lidt under EU-gennemsnittet på 1,4%. Med denne her forventede vækst, der ligger Tyskland i den nedre del af midterfeltet i EU-området. Og samlet set er prognosen betydeligt bedre end i foråret, hvor der stadig blev forudsagt økonomisk stagnation i Tyskland i år og en lavere vækst i 2026. For 2025 der forventer kommissionen nu en svag vækst på 0,2%, og de hæver også forventningerne for hele EU moderat. Kommissionen peger på robuste arbejdsmarkeder, stigende købekraft og gunstige finansieringsvilkår som årsager til denne her forbedrede situation. Og de tyske økonomiske eksperter de er derimod mere pessimistiske og forventer kun en vækst på 0,9% i 2026. Og så fortsætter vi med en nyhed om Tysklands handelspartnere. Kina er igen Tysklands vigtigste handelspartner og har igen fortrængt USA fra førstepladsen. Fra januar til september i år steg udenrigshandlen med Kina med 0,6%, mens handlen med USA i samme periode faldt med 3,9%. Og den tyske eksport til Kina faldt markant med godt 12%, hvilket var mere end eksporten til USA, der faldt med 7,8%. Og især bileksporten til begge lande er dykket rigtig meget. På trods af den her udvikling, der er USA fortsat det vigtigste marked for tyske varer, har haft denne førende position siden 2015. Importen fra Kina den steg derimod kraftigt med 8,5% til knap 125 milliarder euro, hvilket gør Kina til Tysklands absolut vigtigste leverandørland. Og økonomer ser årsagen hertil primært i toldstrid mellem Kina og USA, som får kinesiske virksomheder til i stigende grad at omdirigere varer til Europa og dermed også til Tyskland. Og så tager vi den næste nyhed, som handler om den voksende forsvarsindustri i Tyskland. En undersøgelse fra EU Parthenon og Dekabank viser, at stigende forsvarsudgifter i NATO frem til 2029 kan skabe omkring 144.000 nye arbejdspladser i Tyskland. Da store forsvarsvirksomheder som Rheinmetall, KNDS Deutschland og Heckler & Koch drager fordel af stigende NATO-budgetter, så vil en betydelig del af de ekstra investeringer sandsynligvis gå til Tyskland. Og undersøgelsen forudsiger, at de højere forsvarsudgifter vil øge den tyske økonomiske ydeevne i 2029 med 0,7% i forhold til det niveau, der vil være forventet uden disse investeringer. Og forfatterne til studiet de forventer, at de europæiske NATO-lande vil investere 2,2 billioner euro i forsvaret frem til 2035. Andre eksperter advarer dog om, at opsvinget i forsvarsindustrien ikke vil kunne opveje de massive tab af arbejdspladser i traditionelle industrier, som f.eks. bilindustrien. Og så skifter vi lidt fokus til byggebranchen. I september der registrerede byggebranchen så mange nye ordrer, som den ikke har oplevet siden marts 2022, med en pris- og kalenderjusteret stigning på 20,7% i forhold til måneden før. Det var en særlig stærk stigning inden for anlægs- og infrastrukturarbejder, hvor ordreværdien steg med godt 22%, mens byggeriet af bygninger rapporterede en vækst på knap 19%. Også i forhold til august, så var der flere ordrer i september, 13,2% flere inden for anlægsarbejder og 1,7% inden for anlæg af bygninger. Og omsætningen i branchen her i byggebranchen, den lå i september på 5,1% over august og 7,4% over værdien i september 2024. Og samlet set så tyder det på en svag vækst for det løbende år, da omsætningen i de første 9 måneder lå 1,5% over samme periode året før. Og så går vi videre til at kigge på lidt virksomhedsnyheder, og der kigger vi på BMW's millionstøtte. BMW modtager nemlig omkring 273 millioner euro i støtte fra den tyske forbundsregering og delstaten Bayern til at udvikle en ny brændselscelle-elektrisk drivlinje i projektet High Power Drive. Fra 2028 vil BMW også tilbyde X5-modellen med brintreft og er dermed den eneste tyske bilproducent, der konsekvent forfølger den her teknologi. Og Markus Söder understreger, at det er vigtigt at fremme nye teknologier end at subsidiere gamle industrigrene, mens BMW fremhæver teknologisk åbenhed som en central virksomhedsstrategi.
Og brint spiller indtil videre kun en mindre rolle i bilbranchen, da der i øjeblikket kun sælges få brintcellemodeller i små mængder på verdensplan. Og antallet af brinttankstationer i Tyskland er for nylig faldet en smule. Og så slutter vi med en nyhed om Schwarz-gruppens nye datacenter. Og Schwarz-gruppen, det er jo den virksomhedskoncern, der står bag blandt andet Lidl. Gruppen investerer 11 milliarder euro i et nyt datacenter i Lübbenau i Brandenburg, som skal realiseres med op til 100.000 AI-chips inden udgangen af 2027. Datacentret det betragtes som et strategisk projekt til styrkelse af digital suverænitet, da Schwarz Digit ønsker at opbygge et tysk alternativ til de amerikanske cloud-udbydere. Og Lübbenau i Brandenburg blev valgt som placering, fordi infrastrukturen fra et tidligere brunkulskraftværk stadig kan bruges lige netop der. Og regionen håber på økonomisk opsving, selvom der kun vil blive skabt få lokale arbejdspladser. Og det her projekt det understreger også Tysklands ambition om at kunne følge med i den internationale AI-konkurrence, selvom landet fortsat ligger langt bag USA og Kina i en global sammenligning. Og oven på de her nyheder, vi har udvalgt til jer denne her gang, så vil jeg slutte med at sige tak for i dag. Hvis du har spørgsmål, så er du meget velkommen til at kontakte mig på mail nsp@handelskammer.dk. Og så har du også altid mulighed for at lytte til de her briefinger i din vante podcast-app eller se dem inde på vores hjemmeside. Og så kan jeg slutte med at sige rigtig god jul og rigtig god dag, fordi vi ses først igen i det nye år i januar. Du må have en rigtig god tirsdag.